du ikke ellers havde en trøje, hvor du kan gå til dig? Ja, fordi du kan jo ikke. Jeg aner ikke, hvor helvede vi er inde. Nej, jeg ved også, hvor vi er inde for noget. Det er ret sjovt, at det knapper sig afsted over, der må være en revle eller et eller andet. En revle derovre. Prøv at se. Ja, det er nok ikke. Lad det følge det. Hold bag! Ja! Lad være med at svømme, Mikkel! Lad være med at svømme, jeg skal nok... Jeg har slukket mod... Bare lad være med at svømme, Mikkel, jeg kommer over til dig. Det var ikke engang min hensigt at smide dig af. Det var sgu ikke engang for at få dig af det der. Jeg prøvede på, at du skulle blive i den, manden da. Var det sjovt? Fik du ikke den, Mikkel? Fik du ikke den, Dennis? Sig det nu! Sig det, fik du ikke den? Det siger så i. Facebook! Jeg er så baglæns.